Hvem var det, der rigtig lagde? Ikke jer, ikke jer. Hvem var det, der rigtig lagde? Den får vi låne ole. Den får vi låne ole. Den får vi låne ole. Hvem var det, der rigtig lagde? Den får vi låne ole. Godt, Gustav. Og ud af Victor! Ud af Victor! Ja! Godt! Godt, Victor. Super hernede. Kom så, drenge. Bakken længere ud af. Så er vi uden midte. Jakob indad. Godt der. Lige lidt mere, Gustav, ikke? Ja, godt skytte. Sådan der. Videre, videre! Gustav, husk at komme ud, ikke? Hjemme! Godt, Joachim! Ja! Joachim! Joachim, det er flot. Okay, og nu ned, ikke? Helt ned i gulvet. Ja. Nu igen. Ingen bagved, ja. Mikkel frem! Mikkel frem! Husk at fortælle det rigtigt der, drenge, ikke? Rolig der, Jakob. Prøv at se, om du kan få den spillet tilbage der, ikke? Kom igen. Kom lidt mere derover, ikke? Ja, bare lige tilbage. Lad være med at gå frem på ham. Ja, okay. Mikkel! Vær ud og hjælp Gustav. Helt ned i hjørnet, Gustav. Han skal længere væk, Mikkel. Mikkel, bare gå derned. Bare gå derned, Mikkel. Sådan. Og kør på, Joachim. Kør. Ja da. Godt, Mikkel. Godt, Mikkel. Godt. Hey, det fløjte. Nu tager vi altså væk, og vi bliver tilbage. Ryk indad. Lige tilbage. Ja, det er godt. Kom og med. Kom og med. Få tak lidt. Gustav. Gustav. Jeg skal ikke komme for langt ind i banen, ikke? Ja. Kom igen. Der er fodbold, det er vores! Spille! Oj, ja, ej! Kom igen! Ikke længere videre. Videre, drenge, kom igen! Kom! Sæt noget power på derovre! Ja, det er skytte! Det er vores! Skytte, det er flot! Sådan, skytte! Og forfra! Ja. Og ind og presse ud. Ja da. Godt, Mikkel. Super. Op på tæerne, drenge. Kan slå ud med mig. Joachim, lad os snart sammen. Helt og roligt. Kom mere med, få snakket. Mikkel bliver frem. Kom bare.
Godt, ikke? Godt. Snart om år, der er den også. Der er ikke nok nogen endnu. Kom frem og ned! Yay! Afsted! Forfra, på. Ja, stille og roligt. Jakob, pres ind. Victor, pres ind. Kom, Joachim. Og afsted. Ernst, Ernst. Ja, kom igen. Du skal ikke komme tæt på, Mikkel. Det står helt andet. Kom igen. Du simpelthen bare komme ind af. Ja, så pas på stregen. Ja da. Ej. Det er kom godt, igen, Victor. Victor. Jeg tror, han var ikke rundt eller et eller andet. Victor, det er okay. Det er en god fart, du kommer i. Prøv igen i op. Og Victor, så prøv at lægge presset herind, og så kør den vej. Og bare afsted på fuld fart. Mikkel, start med at få Gustav til at presse ind, så presser vi ind nu her og kører på. Spil rundt, drenge. Det ser du. Ja, hjemme! Kom! Vende! Ja, lige. Gustav og Jakob bytter lige næste gang, når vi kører i angreb. Ja, så spiller du rundt. Sådan der. Ja da! Kør på, Victor! Hvor er det godt, Gustav! Ej! Hey, Gustav! God fart! Jakob, så skal du holde dybden, og så skal du bruge Mikkels pres. Så flot, Gustav. Og hjem! Løbe! Lidt ud i siderne, ven. Mikkel. Ikke også? Ud i siderne. Ja. God fart i skuddet. Kom igen. Kom igen. Godt, Gustav. Prøv at have den. Ja da. Gustav, det er rigtig flot dække. Og få ro på, Joachim. Og pres ind. Hele tiden vær klar, Jakob, i år. Er I klar lige om lidt? Godt. Og videre! Ja, udmærket, Joachim. Det er fint. Husk bevægelse, løbe for hinanden nu, drenge. Kom igen, hjem og væk. Kom igen, Jacob. Byt med det. For langt væk fra forsvaret. Vi er ved med at presse ind, Joachim. Og få snakket indløb der. Ryk ind af, Mikkel. Ja. Øj! Det er så godt. Victor, du kommer lige en gang. Så er de højre vagt. Sådan. Godt kæmpe begge to. Hey, sådan. Kigge.
Ikke om? Kom igen. Joachim. Joachim. Her. Så du skal gå over, ikke? Og hvis der ikke bliver hul, kan du spille udsat til Sebastian. Victor Bommel! Ja. Frederik! Frederik! Det er så godt. Super godt. Vis dig, Gustav! Og rolig. Ernst, vi har! Ernst! Gustav! Det er fint. Bare op med lapperne, så han kan se dig derinde. Du har masser af plads. Ud af Mikkel, ud af Mikkel. Kom igen, kom igen. Hvad? Hvad er det? Ja. Kom igen, Mikkel. Kom igen. Kom og møde, drenge. Kom, indløb, ja, det er godt. Godt sagt, godt. Vi skal lige få snakket der, drenge. Ja, skal have mere fat i ham der, ikke også? Ud af fat. Frederik. Så flot. Allerede, når du har bolden derinde og ikke går over, så lige snart du spiller med, så går du herudad. Så skal du presse rigtig meget på. Ja, nu skal vi lige have gang i det igen. Stille og roligt. Stille og roligt. Joachim, du skal presse godt ind nu til Sebastian. Så er det bare afsted, Sebastian. Nej. Det er helt i orden her. Kom igen, Ernst. Sebastian, Det er fint. jeg får få tilløbet på et op nu. Ja, og så bare afsted. Indløb! Videre, Sebastian, det er dig, der har ham på midten, når der er indløb. Kom igen, Mike. Videre. Kom igen, skytte. Vi har den næste. Og så laver vi nogle indløb. Der er ingen grund til at ikke lige spille bagved lige nu. Prøv at se, om du kan spille Gustav derinde der. Kan du godt lige prøve at se det, når Gustav laver indløb? Han har faktisk rigtig meget plads. Ja. Så er det vigtigt, at man presser på en mand lidt ved siden af, og så kan putte den ind til ham. Oj. Ej, det er synd, Sebastian. Kom igen. Nu er lige fuld tro på hernede. Nu hjælper vi hinanden. Snakker sammen om indløb. Og takle Ernst, det var. Indløb! Kom med! Joachim! Kom bare. Ja da! Så er det flot, Mikkel. Kommer I godt løs der. Lille smule bevægeligt over, drenge, så er der nogle gode muligheder. Vi ved det. Sebastian, du har. Ja da! Frederik, det er så flot. Så bliver Victor tilbage og tager indløb, så dækker du så ham derude på midten, ikke? Og pres på, Victor! Kør! Ja, det er ærgerligt. Videre! Kom igen, kom igen! Nej, det er fint. Du gør dig selv til mere varme først. Du har masser af Kom! Godt, Mikkel! Godt, Victor!
Fat i den! Fat i den! Det er godt lavet. Godt, Victor. Ej. Mikkel, rolig. Kom igen. Ja, om igen. Det eneste, der lige mangler, Mikkel, det er, at du kan spille op af en af de andre. Det er det der med, at vi simpelthen skaber. Kom igen. Bagved. Drenge, han skal ud og presses. Ikke også? Vi skal presse ham lidt mere og hjælpe. Skytte derinde. Hjemad! Victor, lige så snart der er indløb, så går du frem på midten. Så går du højt op. Sebastian, du følger med indløb. Indløb igen. Victor frem! Victor fremad. Sådan. Victor. Dommer. Kom, Frederik. Vent, der skal lige fløjtes. Frederik skal have bolden, ja. Godt, Frederik. Næste angreb i gang. Så prøv at se, hvor meget Gustav egentlig løber ind af sig selv, og den plads, det giver derovre. Ja. Det kan være, vi skal have Mikkel derovre. Kom, Gustav! Ja! Ej! Jo! Ej! Stop. Fanget derinde, Gustav! Sebastian! Bare kom afsted derude. Hop op over ham. Og vi bruger ham for syg. Nej. Afsted! Kom igen! Sebastian! Vi er ved med at prøve derovre, men vi får ikke komme for langt nedad. Kom den anden vej rundt om her. Sådan. Bagved, frem og møde! Frem og møde, Victor! Spil. Nå, lige på piger. Sebastian og Mikkel bytte lige. Det skal ikke blive sådan noget... Gustav, kom lige i gang. Nå, nu er der indløb, så du skal gå frem på bakken. Det er knaldgodt derovre. For lige en booster, ja. Super godt. Fine indlæg, du laver. God aften. Samlet op, sådan. Hvad nu? Kom nu afsted! Så skal vi da være, jo. Kom igen, drenge, nede nu. Kom. Få taklet af nu. Kom op! Sådan! Godt! Godt, Victor. Godt spille. Og videre! Forfra. Victor får indløb på. Jeg tror, det har nu af den der. Kom der ud af, Victor! Kom der ud af! Ej, den skal vi spille større, drenge. Kom igen, Mikkel. Kom igen. Skal vi lige have... Kom igen hernede. Kom. Få taklet af. Mikkel!
derinde, Jakob. Bliv derinde, Jakob. Man kan gøre sådan her med det, når man sætter rundt på. Så skal man dreje rundt, hvis man drejer iPad'en. Så drejer skærmen. Så ligesom man kan se hele det her rundt. Stop. Bak. Spørgsmålet er, at vi skal have Joachim ind på midten, Sebastian på højre bakke, og Mikkel herovre, og så Frosten og Victor. Ja, godt skød, han skød det. Ja, fordi han mener, at det er 20 sekunder, drenge. Der skal ordentligt spil. Rolig ud. Hjem. Få stoppet den, Victor. Rolig, drenge. Det var Mikkel skyde direkte. Eller Victor, jeg gør det. De andre kommer bare her. Ude og få en pause. Det er fint. Har du ikke noget rigtigt? Har du mor ikke noget rigtigt? Nå. Drenge? Ved I hvad? Prøv at høre her. I skal kigge på mig nu. I skal kigge på os, når vi snakker, ikke alle mulige andre steder. Vi starter så godt, drenge. Vi falder lige hen her i slutningen af første halvleg. Vi får slet ikke snakket sammen med indløbene der. Det er vigtigt, at vi får gjort det. Altså, hvis der er indløb, så er det bakken, der går ind og følger med der, ikke? Ja, men det ser vi lige nu. Det kan godt ske, du når det, men ikke lige til at starte med. Nej. Prøv lige at høre. Jeg kan godt lige lege lidt i røde nu. For vi er det helt vildt. Vi er lige i forsvar. Ja, det gør det. Vi er blå. Alle mand kigger lige med her. Det er rigtig meget herovre fra, at de laver et indløb. Ham her, der laver indløb. Så er det rigtig vigtigt, at den, der spiller bakken her nu, det kan jeg så sige, når vi starter anden halvleg, så starter vi med Victor på venstre fløj, Mikkel på venstre bakke, Joachim på midt, Sebastian på højre bakke og Jakob på højre fløj. Så når der kommer indløb her med dig, så Sebastian, så følger du ham her med ind. Jakob, du går op og dækker ham der. Jeg går lidt højt på. Og Joachim, du går lidt højt på ham der. Fordi det er ham der skyder udefra. Går han indad, Jakob, så skal du altså med ham. Helt ved siddende. Så takker I simpelthen af, der er fremme i to. Det er de to, der skal presses. De skal bare ud og markere lidt. Eller have ved dem. De må ikke bare lade dem skyde. Vel? Ikke noget med dribling og ind over. Vel? Den direkte vej. Og Joachim. Joachim her. Ja. Nej, rolig, drenge. Vi skal lige med. Jakob, du kan godt løbe op af. Jakob, du kan godt løbe op. Længere ud af, Mikkel. Længere ud af. Spil videre. Pres videre. Og spil den videre. Pres på. Ind og pres på. Ja! Hey, Ange! Vi er overtal, så der skal vi spille det hurtigere, og så skal jeg have en stor chance hver gang. Spil bolden hurtigere derinde. Stop. Ja! Meget stadig, Jakob. Han bliver med ro i undertal, ikke også? Så skal vi arbejde med det. Kom, Jakob! Hjem!
Kom nu hjem! Victor, hjem! Jakob, gør der spil bare herud, og Victor ryk ud af, Victor ryk ud af. Det er i orden, Sebastian. Kom igen. Ove, hvad spiller? Ove! Kom! Kom. Og tilbage igen. Nu er der en til at være igen, drenge. Kom, Sebastian. Godt løbet, Mikkel. Fat i den, stille og roligt. Bliv der bare, Jakob, bliv der bare. Pas på, Mikkel. Kom, Victor. Kom igen, Sebastian, det er godt kørt. Det er rigtig godt kørt. Hjem og vende. Stille og roligt. Victor. Han skal kunne spille dig, ikke om? Men hold bag. Og Joachim og Mikkel, I skal have godt pres på Sebastian. Ud, Victor. Afsted! Ja da! Okay. Kom på, Mikkel! Kom hjem! Mikkel! Ud af! Joachim frem! Frem, Joachim! Ja. Den her side rundt om dig, Joachim. Den vej rundt om dig. Ordentlig aflevering, drenge. Og pres på, Sebastian. Kom Victor, sådan! Hey! Kom, Jakob. Sådan der. Godt, drenge. Ja. Så I kan kolde herude. Og Sebastian, bare vær klar til at komme i løbet, så han kan spille dig. Hele tiden var klar. Kom, vi ved. Ja, det var vores. Kom igen. Pres på, Victor, pres på, og kom i fart, Mikkel. Returbold, retur. Det du pres på videre. Afsted. Kom igen.
Indløb! Indløb, Jakob. Afsted! Helt i orden, Sebastian. Okay. Hjemme. Fint, men bare lige ned. God fart der. Vi skal lige have dem kom. Joachim frem. Okay, ham der, ja. Og det er Victor, jeg tror du ikke kommer tidligt frem. Lige ned og hjem. Kom igen. Joachim, højre bak. Herover, Joachim. Ernst, ud i fløjen. Sådan. Kører vi. Og der skal bare udfordres, Joachim. Pres på. Hjemme. Hey, hvor er det godt, Ernst. Hey. Joachim, udfordrer. Pas på, Victor. Kom igen. Gustav, kom ud igen. Den anden side. Helt ud. Lige ude i det, Gustav. Ud på fløjen. Ja. Gustav. Kom leverer med nu. Ja, tilbage i forsvaret. Ind mod Kom med. Sådan der, ja. Godt, kom med. Spil videre. Tempo. Gustav er der. Ernst, ned i hjørnet. Vi har Victor. Vi har den. Følg nu med, drenge. Gustav, så er aftalen. Så går vi lige ud lidt. Så bliver du ude på fløjen. Ud at være fløj nu. Ikke vent med indløbende. Ja, da. Så smider vi den. Så er det godt, drenge. Helt tilbage. Yes. Sådan der. Godt. Mikkel og Joachim spiller lige med 2 ude bagved. Okay, mand. Jeg kan forstå, Se, Jakob derinde, ikke? Nej, hvor er det.
Kom igen, drenge. Det er flot. Hurtigt hjem. Vend rundt. Ja. Det er lidt for højt, vi afslutter igen. Vend rundt. Der var vi. Den er klar, drenge. Tak. Ja! Gustav tilbage. Jakob, Ja, det her jo. Kom der igen på dækket. Husk at sige noget. Husk at sige noget, drenge. Sådan der. Er klar igen. Husk at sige noget, drenge. Er klar igen. Joachim. Det er godt. Ind kør på. kom, Ghost! Kom igen, Joachim. Kom igen. Frem, Jakob, frem! Over i hjælperen, sådan, frem, Jakob, tag med! Den har du. Rolig. Bliv stående, Jakob, bliv stående! Gustav, længere ud af! Gustav! Du skal ud og være fløj! Joachim, du skal længere ud af mod Gustav! Godt, Hans. Spille! Og drible! Kør på, Joachim, og så er Gustav der. Afsted! Kom igen. Og kør, Gustav. Gustav. Hey, gutter. Kom nu. Klar. Jakob, du skal frem. Kom igen. Joachim kommer lige ud en gang. Hold. Skal jeg ikke spille som bak? Ja, han 2 ude bagved. Ja. Er du klar igen lige? Jakob, hjælpe! Så skal du ud og hjælpe, Jakob. Det er første gang, det er lykkes på 3, så er der større. Ja, men for helvede. Det er lidt for tidligt.
Der skal du lige rykke ind midt på, når du kan se Mikkel køre på. Jamen Mikkel. Sebastian, kom i fart. Ja, kommer lige næste gang. Rolig. Michael, du går på fløj. Kanon, kæmpe derovre. Det er skidt godt, at bolden ligger på fløjen. Så godt. Ja, så godt er han. Udenfor. Skyde udenfor. Yes. Jakob Ende! Gustav på plads! Og bliv stående tilbage, Gustav. Det er dig, Jakob. Stille og roligt, ja. Nu der skal vi bare løbe hjem. Vi skal ikke begynde at jagte bolden. Bare hjem. Mikkel og Victor, byt lige forsvar. Ja, sådan der. Mikkel er bare. Ove, kør på. Victor, find tilbage. Kom på mødet. Victor, bredde på. Kom længere ud af mod Mikkel. Det er meget godt. Ja, det er ordentligt. Rolig. Ja. Det er ellers okay, Gustav. Det er rigtig fint. Vi skal have bolden over til Gustav. Jakob, ind der mellem fløj og bak med det samme og vær klar. Victor, kør på og spil. Victor, bare kom op og hæng, og så afsted med den, eller spil den ned. Det er mig, der ikke snakker ordentligt.